Velkommen til den her video nummer 21 i kemi på C-niveau. I dag skal vi kigge på spændingsrækken, og vi skal gøre det, fordi vi skal lære at anvende spændingsrækken til at forudsige mulige redoxreaktioner. Så i den sidste video der snakkede vi om redoxreaktioner, og vi kom frem til, at de bestod af en oxidationsreaktion og en reduktionsreaktion. Men det er sådan, at sidste gang der overvejede vi ikke, hvilke af de her reaktioner, der rent faktisk er mulige. Vi kiggede kun på dem ud fra sådan et teoretisk standpunkt for at se, at alle atomerne på en eller anden måde kunne oxideres og en eller anden måde reduceres. Men vi skal bruge spændingsrækken i dag til at forudsige, hvilke reaktioner, der altså kan forløbe spontant, uden tilførsel af energi eller andre sjove ting, og så hvilke reaktioner, der vil kræve energi for at kunne ske. Og det er altså det, som spændingsrækken kan bruges til, at den forudsiger, hvilke atomer vi kan sammensætte på en sådan måde, at vi får oxideret og reduceret dem på en sådan måde, at reaktionen er spontan og sker med det samme. Så det her, det er spændingsrækken. Eller måske nærmere et udsnit af spændingsrækken. Som I kan se, der består den her af en masse metaller, og så dihydrogen, der står her. Vi vender tilbage til dihydrogen, hvorfor den er der. Men udbart er altså en masse metaller, og dybest set så kunne jeg have lavet en spændingsrække, der bestod af alle metallerne i det periodiske system. Det er der ikke lige plads til her, så jeg har bare valgt nogle og indsat på min spændingsrække. Hvis man slår spændingsrækken op, vil man garanteret kunne finde andre versioner af den. Men det, som er vigtigt, det er sådan set, hvor de forskellige metaller står til hinanden, så det gør ikke noget, der er forskellige versioner af den. Det, som den er bygget op på, det er, at vi lister vores atomer på en sådan måde, at jo mere reaktive de er, jo længere står de til venstre på spændingsrækken. Eller man kan sige på den modsatte måde, jo mere stabile de er, jo længere til højre står de på spændingsrækken. Nogle eksempler på det kunne være Au, som står herude, det er jo guld. Guld er et af de mest stabile og altså derfor mindst reaktive atomer, vi har i det periodiske system. Og det ved vi, eller det kender vi godt noget fra vores hverdag om, fordi vi ved, at guld er sådan noget, man bruger til smykker og mønter og ting, der helst ikke skal gå i stykker og forgå lige med det samme. Og det kan man jo se, det giver super god mening, fordi det er utrolig svært at få guld til at reagere. Man kan hælde syre og alskens sjov og ballade på det. Det fordamper ikke, det er heller ikke noget, der lige bliver oxideret af luft. Det er et utrolig stabilt atom. Modsat kan man gå hen og kigge på noget som natrium og kalium, som vi jo så på i nogle af de første video her, hvor vi kiggede på alkalimetaller, og det var jo sådan nogen, der man kan sige, bare de fik en dråbe vand på sig, så ville de straks nærmest eksplodere og gå fra deres sådan uladede grundstofform over til at være ioner i stedet for. Og den her inddeling kan man også godt nogle gange, man kan sige, findes oplæst som, at man kalder de her stabile metaller for ædle metaller, og så de andre reaktive metaller for uædle metaller. Og dybest set betyder det sådan set bare, at hvis du har et reaktivt metal, så er det meget nemt at få foretaget sådan en oxidation, hvor du smider en elektron og så bliver til en ion, mens at det for de ædle eller stabile grundstoffer, der kan sådan en selvfølgelig i princippet godt lade sig gøre, men det er altså utrolig lidt af sådan noget, der sker, og den kræver dybest set, at man tilfører noget energi, før at det kan lade sig gøre. Så det betyder også, at en måde, man kan snakke om spændingsrækken på, det er, at man kan sige, at jo mere stabilt et atom, man har, jo mere villig er det atom til at lave reduktioner. Og jo mere reaktivt atom, man har, jo mere villigt er det til at lave oxidationer. Og det er sådan set rigtig smart, fordi når vi skal finde ud af, hvorfor nogle reaktioner kan lave redoxreaktioner med hinanden, så skal vi vælge dem sådan, at vi vælger, man kan sige, et reaktivt atom, der skal oxideres, og sætter det sammen med et stabilt atom, der skal reduceres. Så får vi nemlig en reaktion, der er spontan, i stedet for en, der kræver, at vi tilfører energi på en eller anden måde. Så det kunne være det her tilfælde. Her har vi magnesium, og vi har krom, og jeg har prøvet at opskrive, man kan sige, de to tilfælde af redox, der kunne være her. Nemlig den, hvor at oxidationen sker hos magnesium, og så reduktionen hos krom, eller det modsatte, hvor reduktionen sker på magnesium, og oxidationen sker på krom. Og spørgsmålet er så, hvilken af de her to redoxreaktioner er den rigtige? Hvorfor den sker spontant? Og det vi kan se, det er, at hvis vi kigger heroppe i spændingsrækken, så står krom her, og magnesium står her. Det betyder, at magnesium er altså et mere stabilt grundstof end magnesium, som altså er mere reaktivt. Og kigger vi på reglen heroppe, så kan vi se, at
Hvis vi havde et reaktivt atom, så var det meget villigt til at blive oxideret, og havde vi et stabilt, eller mere stabilt, så ville det være mere villigt til at blive reduceret. Det betyder altså, at den reaktion, der er den spontane af de her to, det er den, hvor krom bliver reduceret, og magnesium bliver oxideret. Det vil sige, at den øverste er god, den nederste vil kræve en forfærdelig masse energi for at kunne få til at ske. Så det er altså det, vi kan bruge spændingsrækken til, det er at forudsige, hvilke reaktioner sker rent faktisk i forhold til redoxreaktioner, og hvilke sker ikke. Et andet fint eksempel, som vi kender fra vores hverdag, det er, hvis man går ned på havnen og ser både, så kan man se, de er lavet af jern typisk, og hvis man kigger på det, så kan man nogle gange kunne se sådan nogle zinkplader, der sidder sådan fast tømret ud på skroget. Og hvorfor har man så det? Jo, det er selvfølgelig fordi jern, det kan oxideres af luft. Og luften findes der sådan set, man kan sige, at der opløst noget af i vand. Og der er også masser af luft lige over vandet. Så det betyder, at jern, når man sejler rundt med det, med sådan en båd, det ruster lige så stille. Og det er ikke særlig praktisk, fordi jerns egenskaber er jo, at det er sådan tæt og fast og svært at få til at gå i stykker. Men hvis man får det lavet om til jern-3-ioner, som reagerer med luft og laver rust, så bliver det jo sådan et grynet pulver, som I kender, man kan skrabe af sin cykelkæde, eller hvor man nu kan finde det henne. Så det betyder dybest set, at der opstår huller i skroget, hvis det her det sker. Så det man gør, det er, at okay, jernet det kan oxideres. Men hvad vi så kan gøre, det er, at hvis vi nu sætter et metal ind på zink, som står her, jern står her, som er mere reaktivt, så betyder det jo, at vi ville kunne bruge jernet til at blive reduceret, som her, samtidig med, at vi så havde en oxidation af det mere reaktive metal zink. Så det vil sige, at sætter man de her plader på, så der man får dannet nogle jern plus 3 ioner, så sker der sådan set det, at man i stedet for at få oxideret jernet, så får man lavet med det samme en redoxreaktion, sådan som man reducerer jernet tilbage til fast jern, og så det zink, man har her på de her to plader, det bliver oxideret i stedet for. Så man kan sige, at man flytter rusten fra jernet, og så får man lavet sådan noget zinkrust i stedet for. Og de her plader, kan man se, de er bare skruet på, så nu kan man bare pille af og skifte ud, når man har behov for, at, eller når de er helt sådan rustet til. Så det er et rigtig fint eksempel på, hvorhen at det er utrolig nemt og anvendeligt at bruge den her redoxkemi. Så skal vi også snakke om dihydrogen, som jo stod herinde, og slet ikke var et metal, men alligevel var taget med på spændingsrækken. Grunden til, at dihydrogen er det, er, at hvis man tænker på den syre-base-kemi, vi har haft, så kan man jo sige, at dihydrogen, det er sådan et stof, eller molekylforbindelse, der kan laves, ved at vi tager nogle hydroner, altså H+-ioner, og reducerer dem, så må man jo få dihydrogen. Det betyder med andre ord, at hvis man skal have det her eller hvis man skal have noget reduceret hen til det her, så betyder det jo, at man kan tage nogle af de andre ting her, metallerne til venstre herfor, og få dem oxideret. Det betyder altså, at man for eksempel kan tage nogle hydroner og hælde ned på noget fast bly, så får man lavet dihydrogen og blive 2 ioner i en redoxreaktion. Med andre ord, så kan man sige, at alle de grundstoffer, der står til venstre for hydrogen her i spændingsrækken, er nogen, der kan opløses i syre, fordi at man kan lave, jævnfør spændingsrækken, kan man få gjort sådan, at man får reduceret de her H+-ioner hen til dihydrogen med alle stoffer, som jo er mere reaktive end dihydrogen. Så det er alle de her metaller. Det er endnu en af de der forskelle på de uædle og de ædle metaller, som man kan sige, alle de ædle metaller her, dem kan man altså ikke bare opløse i hvilket som helst syre. Der kræves nogle mere, nogle andre ting for at få det til at kunne lade sig gøre. Så, det var spændingsrækken, og egentlig også den sidste ordinære video på den her, eller i den her C-niveau-række. Jeg vil da lave nogle videoer, som bliver sådan nogle ekstra videoer med noget, som jeg ikke har valgt at tage med i mit pensum, men som stadigvæk er C-niveau, så det vil jeg prøve at dække i nogle ekstra videoer her omkring. Hvis man har mod på mere, så har jeg også lavet nogle B-niveaus videoer, som der vil være noget link til her. Og endelig, man kan selvfølgelig altid gå ind og finde opgaver og quizzes inde på gymnasiekemi.com.